Nå står vi på starten av Inca Trail, og vi skal vandre de neste 4 dagene, 3 nettene. Vi skal over 2 fjellpass før vi kommer til Machu Picchu. Men før det så har vi vært en uke i Peru for å akklimatisere og tilpasse oss høyden. Og vi starter her i Arequipa, 2300 meter over havet, i en by som har fantastisk flott arkitektur, masse kultur og utrolig mange skjulte perler. Jeg synes det er vilt at denne kaféen her, som er på en takterrasse med utsikt over byen, ligger så skjult at man er nødt til, det er sikkert et lite skilt ut av bygningen, og så må man ringe på for å få lov til å gå opp på denne kaféen her. Og så ser vi oss bare ut på fjell som er 6000 høydemeter. Det er jo sinnssykt. Og uanset hvor man er, så er der bare udsigt til 6000 meter høje bjerge. Det er jo helt sindssygt. Så er vi på vej fra Arequipa til Puno, og det har vi valgt at gøre i en lokal bus for at prøve at se noget af alt det af Peru, man normalt ikke ser, hvis man flyver eller tager natbussen. Så det bliver i dagslys hen over nogle af de bjergpas, der skal til, mens vi stille og roligt kommer op ad i højden. Hvis ikke det var på grund af lagmagerne og flamingoerne, så skulle man næsten tro, at vi var i det vilde vesten. Vi har akkurat vært til intromøte, fordi i morgen så skal vi gå Inca Trail til Machu Picchu. Så nå gjenstår det å pakke, og vi skal ha 2 tasker med. En duffelbag, som vi har fått utlevert, som våre porters skal gå med. Og en daypack, som er en dagsryggsekk som vi selv skal gå med. I vår duffelbag så har vi sovepose, et dobbelt liggeunderlag, ekstra varmt og tørt tøy, ekstra undertøy og sokker, toalettsaker, powerbank og ekstra snacks. 2 duffelbags som kun må veie 7 kilo for å skåne portene. Og nå til våre dagsryggsekker. Regntøy, undertøy, lue og votter, caps og solbriller, dunjakker, pannelampe, solkrem, myggespray og toalettpapir, vandrestaver, shorts og t-skjorte, vann. Og Christian har valgt å ta med seg en kikkert. Så har vi faktisk alt det vi har bruk for å gå Inca Trail til Machu Picchu. Og dere tenker kanskje over at vi ikke har telt eller mat med, men det er fordi at det står guidene for. Det er litt annerledes enn hva vi er vant til, men det er bare en del av opplevelsen, og vi tar det hele med. Så står vi på starten av Inca Trail, og vi skal vandre de neste 4 dagene, 3 nettene. Vi skal over 2 fjellpass før vi kommer til Machu Picchu. Den første dagen på Machu Picchu, da skal vi gå 12 kilometer. Vi skal forbi noen Inca-ruiner før vi setter camp i foten av det fjellpass vi skal over i morgen. Vi er i gang med at gå igennem den første dal, hvor der er en flod, der ligesom skærer sig igennem. Og på hver side af den flod, der er der et Inca Trail, hvor den ene side er den vi går, som er den hellige side, som Inkaerne gjorde som en pilgrimsrejse til Machu Picchu. Den anden side har været ligesom den kommercielle side, som bønderne har brugt for at ligesom transportere varer til Cusco, som var hovedstaden for Inkaerne før i tiden. Og i starten her, der har vi set de første Inka-ruiner, som var en kro, kan man vel kalde det, hvor bønderne, når de skulle transportere de her varer, kunne overnatte, få noget vand, få noget mad, inden de fortsatte med deres karavane ind mod Cusco bagefter. Men det går ikke lang tid før Inka-kroen blir erstattet med en hel Inka-by. Jeg synes simpelthen, det er så vild en start på den her tur. Altså vi er gået nogle få kilometer, og så kommer man bare til den første Inka-by. Man står der og kan se ligesom fæstningen, det er de ruiner, vi står ved nu. Og så kan man kigge ned på den by, som der skulle beskytte. Der er 4 dale, der mødes her, og det har ligesom været et centrum for inkaerne til at kunne kontrollere, hvem og hvad
personer og varer, der ligesom kom igennem det her område. Det er så vildt det her. Altså, og et perfekt sted at forsvare en by. Vi har lige været på vores frokoststed, og det har været en af de mest bizarre oplevelser, jeg nogensinde har prøvet, mens vi har vandret. Altså, vi har jo fået serveret frisk fisk, vi har fået 5 retters menu, og vi har ikke båret noget af det selv. Vi har haft en sindssygt god dag her første dag af Inca Trail, der bare startede i sindssygt flot natur, og så stille og roligt, mens vi er gået i løbet af dagen, er der været mindre og mindre civilisation. Vi er gået igennem et par landsbyer, og her til sidst så sover vi også i den sidste landsby, inden vi kommer helt væk fra civilisationen. Ja, så har vi også bare fået, altså, vi er blevet disket op med en 5-retters frokost og en 5-retters aftensmad, og de har haft popcorn med til os til en eftermiddagssnack. Det er helt vildt luksus. Ja. Jeg synes, det er lidt svært. Jeg er lidt svært ved at finde rollen i det der med, at der er nogle andre, der sørger for tingene for os. Men prøver egentlig bare at nyde det og sige, det er en del af den pakke, man får her. Det er en del af det, man støtter lokalsamfundet med. Det er, at de her mennesker, det er det, de arbejder med. Det er at gøre det godt for turister at komme på den her tur. Så jeg tror bare, at vi skal prøve at nyde det så godt vi kan. Ja. Og nu ligger vi på bunden af det første bjerg, vi skal bestige i morgen. Og der skal vi hen over det højeste punkt, vi skal på den her tur. 4.200 meter. Dead Woman's Pass. Altså, de synger fra sjælen og danser fra sjælen. Det er helt vildt. I Puno er humøret lige så højt, som byen ligger. Og begge dele får Lina at føle. Vi har akkurat kommet til Puno, som er 3.700 meter over havet. Og det merker jeg. Begynner å være litt svimmel, ha litt hodepine, litt kvalme. Tenker det er en god høydesyke som sniker seg inn. Så nå skal jeg i seng, og så skal jeg sove denne vekk. Men på højdesyge er der ikke noget, der hjælper, som en tur på verdens højest beliggende sø, og så et lille peruviansk trick. Peruvianerne, de er jo helt sikre på, at hvis man har høydesyke, så skal man bare kurere det ved å tygge på noen kokablader. Klokken er 5:30, og vi er blevet vækket ved 10 på sengen. Lækkert. I dag er vi på dag 2 gjennom Dead Woman's Pass, og det er mellom de 2 solfylte fjell. Der er et pass som er på 4.200 meter, som vi skal over i dag. Sygt flot dag. Mega fin. Nice igennem skoven. Så det er helt anderledes end i går. Så nå er vi kommet til passet vi skal til. Og det er mellom den store fjellet her og den lille fjelltoppen som ligger der. Der er en sånn bue som er det passet vi skal krysse. Mega flott. Mega deilig. Ok.
Okay, wow. Hold da kæft. Så er vi kommet op på Dead Woman's Pass, 4.200 meter over havet. Og her bag mig, der ser vi dalen, hvor vi kom op fra. Man kan stille roligt se folk, der er spredt ud langs ruten dernede. Og passet her, der har vi et fjeld på den ene side. Og det samme har vi på den anden side. Og mellem de to fjelde, der har vi selve passet, hvor vi har et par stykker fra gruppen. Og et par portere, der er kommet op blandt de første fra gruppen her. Og så ser vi ned i den næste dal, som er der, hvor vi skal sove i bunden af i nat. Det er også bare en fantastisk tur op, og en fantastisk udsigt, man bliver belønnet med her på toppen. Da er vi kommet ned. Dead Woman's Pass. Og på vej ned til campsiten. Det er, vi skal gå cirka 2 timer. Og det er egentlig bare nedover, så det er jo veldig dejlig. Og så har vi bare en helt herlig udsigt at se på. Det var en rigtig, rigtig god dag i dag. Vildt flot, og så nok lidt hårdere. Altså, der var mange højdemeter, så nok mange i gruppen godt kunne mærke, fordi det var en del, der gik meget tidligt i seng. Meget hurtigt efter aftensmad. Men over bjergpasset, så kom vi ned, og så fik vi serveret en lækker aftensmad. Og egentlig bare skyndte os i seng bagefter for at nå at sove. Vi skal nemlig meget tidligt op i morgen. Igen i morgen. Vi kom ut på den øya her med båt, så gikk vi som 10 minutter inn i jungelen. Og så begynte vi å kalle litt. Hei. Tror du det? It's so cute! Og nå befinner jeg meg inne i jungelen med aper overalt hoppende omkring meg, oppi palmetrærne. Klokken er 4:30, og vi er stått opp tidlig, fordi vi har en lang dag foran oss, og kan nyte å pusse tenner under stjernehimmel. Lige nu der står vi på det, som jeg mener er en af hemmelighederne til, hvordan man for 500 år siden formår at lave et rige på størrelse med Inka-riget. Når man har et rige på den størrelse, så er information noget af det vigtigste. Hvordan binder man de her forskellige byer og landområder sammen ind til hovedstaden Cusco, hvor kongen sidder og skal styre alt det her. Og det gør man ved at få information frem og tilbage på en effektiv måde. Derfor står vi lige nu på en messenger post eller en ordonnanspost. De her ordonnansposter, de var spredt ud i landet langs Inka-stierne, der gik fra by til by. Og måden det fungerede på var, at en ordonnans løb fra den første by, løb fra Cusco til det første post. Så overgav han informationen til den næste løber, der fortsatte. Og sådan kunne beskeder, der normalt ville tage flere dage for at nå frem, kunne komme frem på få timer. Og på den måde kunne man binde et meget, meget stort rige sammen, og man kunne tage beslutninger inden for Cusco på en måde, der var effektivt. Vi klarede det til bjerg nummer 2. Bag os har vi Dead Woman's Pass, hvor vi var i går, kom over i går, og i dag står vi på nummer 2 bjerg og har udsigten til næste dal. Og der skal vi egentlig bare gå rigtig meget nedad resten af dagen.
har militær overlegenhet bare ved å ligge så høyt i terrenget. Det er jo helt vildt det her. Vi sidder på de terrasser, som inkaerne brugt som marker til at brødføde Machu Picchu. Og de fortsætter bare 100 meter nedad. Det er kun vores gruppe, der er på hele det her Inca-site. 15 mennesker, der har alt det her for os selv. Machu Picchu i morgen kan næsten kun være en skuffelse. Nå har vi kommet til Cusco, som var inkanes hovedstad, frem til spanierne erobret landet på 1500-tallet. Det var også herfra at inkane startet sin religiøse pilgrimsreise opp til Machu Picchu, som er den såkalte Inca Trail, som vi skal gå her om et par dager. I dag så er Cusco en turisthovedstad, som er base for mange andre turer, blant annet Rainbow Mountain, som vi skal begi oss ut på i morgen. Klokken er 4 om morgenen, og vi skal op på Rainbow Mountain. Vi sidder lige og venter på vores lift. Dagens tur bliver ikke specielt hård sådan for benene i forhold til, hvad vi er vant til. Det er 400 højdemeter op, men som vores guide sagde, så er det i virkeligheden højden, som er det store spørgsmål. Vi skal op over 5.000 højdemeter, så vi glæder os rigtig meget til at se, hvordan vores kroppe reagerer på den manglende ilt og eventuelt på en højdesvigt. Det er jo helt sindssygt flot det her. Jeg var lidt bange for, at det var sådan lidt opreklameret, og at det bare var sindssygt redigeret alle billederne, men altså det er jo virkelig flot, virkelig anderledes. Der er mange mennesker, meget turistet, men altså, det er jo klart, når det er lidt specielt. Turen heroppe er fin nok. Man skal bare gå stille og roligt. Pulsen kommer hurtigt op. Man går lidt i slow motion, men op skal man nok komme. Så det bedste råd er egentlig bare at tilpasse sig lidt nogle dage før, sådan, så man undgår højdesyge. Og så komme op og nyde en fed udsigt. Dejlig dag. Det sidste stykke før Machu Picchu, der er en port ind til nationalparken, som er lukket, og som samler alle grupperne, der skal gå derhen op til Sungate her om morgenen, og så åbner de samtidig, og så er det egentlig sådan et par hundrede mennesker, der samtidig går op mod udsigtspunktet over Machu Picchu. Og der er sådan en sjov stemning her til morgen. At alle glæder sig, alle er lidt spændte, ingen ved helt, hvad vi skal forvente. Og vi går her i total mørke og rimelig tåget, så vi er lidt i tvivl om, hvad det er for en slags solopgang, vi får her om lidt. Jeg tror, det bliver godt. Da har vi kommet til Sungate, og selvfølgelig så ser vi en helt strålende solopgang over Machu Picchu. Snit! Selvom vi ikke får den soloppgangen som vi håbte på, så går det heldigvis ikke lang tid før skyene letter og byen på toppen av verden viser seg. Machu Picchu. Take a picture! Yeah, where is it though? Where is it? Is it there? Oh my god! Dude, this is amazing. Wow! Whoa!